Den her video handler om, hvordan man opretter spørgsmål i Edcom, altså spørgsmål, der kan bruges i quizzer. Når man kommer ind i Edcom, så ser det cirka sådan her ud. Det gør det i hvert fald på det her tidspunkt. Og så går man ind her i Vælg hold, og der er to steder, hvor vi har oprettet spørgsmål. Det nye sted, det er Matematik B-skabelon. Og det gamle sted, det er Matematik C-skabelon. Så skal man oprette quizspørgsmål til Matematik C, så går man ind her. Og ellers så foregår det i Matematik B-skabelon. Så står der også her, at det her hold, det er altså lavet, så vi kan oprette en spørgsmålsbank til B-niveauet. Der er et link her til en oversigt over quizspørgsmålene. Det er et Google-dokument, det kan jeg vende. Det vender jeg lige tilbage til lidt senere. Men allerførst, så skal vi lige i gang med at lave quizzer, og scroller lige lidt hen her, for vi skal ind i det, der hedder quizzer. Og her er der to muligheder. Enten kan man gå til spørgsmålsbanken, det er der, man opretter spørgsmål, eller man kan gå til quizhåndtering, det er der, hvor man opretter quizzer, det vil sige udvælger de spørgsmål, der skal med i en given quiz. Det vil jeg vise i en anden video, hvordan man bruger quizhåndtering. Så vi går til spørgsmålsbanken. Og her i den her spørgsmålsbank, der kan jeg se, at der ligger tre spørgsmål allerede. Det er nogle, jeg lige har oprettet. Og de er alle sammen navngivet på en bestemt måde. Og det er noget af det, som de regler, som jeg har skrevet om i det dokument, jeg snakkede om lige før. Det kan være lidt tid, når lige at tage det frem. For her har jeg lavet en oversigt over, dels er der nogle referencer til, hvor man kan få hjælp. Den video, der står om hernede, det er den, jeg er ved at lave nu. Og så står der noget om navngivning her, at quizspørgsmålene skal navngives på en bestemt måde med et løbenummer, som afhænger af, hvad for et emne det er. Og når man planlægger at lave nogle spørgsmål i den her quiz, så er det en god idé lige at gå ind og skrive det, man har tænkt sig at lave her i den her tabel. Her har jeg det emne, der hedder regneregler og diverse, hvor løbenumrene altså er fra 0000 til 0999. Og det er der, jeg har lagt de første tre quizzer, og jeg har lavet en beskrivelse af dem. Den kan man nemlig så bagefter se ind i Edcom, når man kører med musen lige kører hen over spørgsmålene, og jeg har også prøvet at finde på nogle søgeord. Og så her, der skriver jeg så status, og jeg vil mene, at de tre første quizzer her, de er faktisk klar til at blive testet, og herover kan vi så kommunikere lidt, nogle andre skal teste mine quizspørgsmål, og hvis de finder fejl eller har kommentarer, så skriv her. Og jeg har planlagt nogle spørgsmål, som jeg ikke har fået lavet endnu, og jeg vil gennemgå, hvordan vi kan oprette det her quizspørgsmål, som hedder Matematik B 0004, potensregneregler 4, og som handler om at øve omskrivninger med en af potensregnereglerne. Den er ikke færdig, så det er den, jeg vil vise, hvordan man laver færdig nu. Hvis jeg skruer ned i dokumentet, jamen, så kommer vi til de næste emner, altså funktioner, som så er underinddelt i lineære funktioner og eksponentielle funktioner osv. Så der skriver man bare og udvider tabellen, når det er nødvendigt. Læg mærke til, at løbenummerne også er underinddelt her. Og så videre og så videre med de andre emner i Matematik B. Ja, så lad os lige se her. Her kan man læse spørgsmålenes titler. Man kan se, hvad for en spørgsmålstype det er, og de her, de er altså virisk kort svar, så det er altså virisk spørgsmål, så vi gør brug af den her matematikmotor, som der ligger, og det er den med kort svar. Og her, det minder lidt om, da vi lavede quizzer i Moodle, at her kan man afprøve sin quiz, det er et øje, så man kan se sin quiz. Vi kan jo lige prøve den her. Så her har jeg skrevet en opgavetekst, omskriv nedenstående udtryk til en potens ved at bruge den her potensregneregel. Og så kan man enten bare skrive
hvad bliver det her? Det bliver y opløftet i potensen 9. Man kan bare skrive det sådan helt simpelt. Her får vi så noget respons. Det var rigtigt. Og der er også en generel feedback. Vi lige får vist lidt om, hvordan foregår omskrivningen. Og så kan man prøve næste spørgsmål. Jeg vil lige vise, at man faktisk også kan, det har jeg indstillet, at der skal være sådan en pop-up editor, virus editor her, så man kan skrive det lidt pænere. B opløftet i potensen. Det bliver minus 1 i det her tilfælde. Sådan her. Så står det lidt pænere. Og det er jo også rigtigt. Så går jeg lige ud her. Så når jeg skal tilbage til oversigten, så er der faktisk en tilbageknap her, som skulle virke tilbage til oversigten. Men lige her, hvor jeg sidder og laver videoen, der virker den altså ikke. Så, men det kommer den forhåbentlig til snart. Så jeg går lige tilbage til oversigten ved den almindelige tilbageknap. Og det var øjet, hvor man altså kan få vist sit spørgsmål. Her der kan jeg redigere det. Jeg kan også slette det. Og her der kan jeg få vist beskrivelsen. Så man kan altså sådan ligesom køre nedad her og få beskrivelsen på spørgsmålene. Det er en god ting, når man skal udvælge spørgsmål, der skal med i quizzer. Så derfor er det en god ting at skrive sådan en beskrivelse, lave sådan en beskrivelse her. Ja, men jeg vil oprette et spørgsmål, så jeg trykker på opret spørgsmål. Og spørgsmålets titel, ja, det er jo der, det havde jeg allerede besluttet mig for. Det skal være mat B, det hedder de alle sammen, når de quizzer til mat B. Og så var løbenummeret, jeg var nået til nummer 4, og det handlede om potensregneregler. Nummer 4. Sådan her, og så skal jeg have min spørgsmålstekst. Og det var jo noget med, at jeg skal omskrive. Og her kan jeg så indsætte en formel. Jeg bruger virus editoren. Så har jeg skrevet lidt vejledning. Og så skal jeg så skrive selve opgaven, og der bruger jeg jo så de variable, som jeg vil bruge i min viruskode, og der har jeg besluttet mig for, det skriver jeg også i den her formeleditor. Sådan, så kan man vel se det. Og der har jeg besluttet mig for, at det hedder jo A i n-te gange B i n-te. Så i stedet for A, der vil jeg skrive GT for grundtal nummer 1, opløftet i potensen n. Sådan. Og igen, GT1 er en variabel inde i viruskoden, som vi laver lige om et øjeblik. Og jeg refererer til den herude ved at skrive den her havelåge foran. Og det samme gælder for variablen n og variablen GT2, altså grundtal 2. Alle de variable, man bruger fra koden, dem refererer man til herude ved at skrive havelåge foran. Ja, så har vi skrevet titlen, og vi har skrevet spørgsmålsteksten, og så går vi ned her, så kan vi skrive noget feedback. Det er noget feedback, som man, altså generelt feedback, det kommer uanset om man svarer rigtigt eller forkert på spørgsmålet, bare man har svaret på det. Ja, og her vil jeg så gerne skrive en formel. Så jeg går ind i formeleditoren igen. Sådan. Ja, og det ser jo lidt volapyk-agtigt ud nu, men på det tidspunkt, hvor de her variable har fået værdier, så ser det meget pænt ud.
Så er der den her beskrivelsestekst, som vi lige så, der var ret vigtig, når man skal udvælge spørgsmål. Den skriver jeg lige her. Ja, desværre kan jeg ikke her i beskrivelsesteksten skrive formler, så der er jeg nødt til at formulere mig med almindelig sprog. Emner, det er så det, der er tags eller søgeord. Der er det også en god idé at skrive nogen. Det er, man kan nemlig søge på de her quizspørgsmål ud fra søgeordene også. Der er allerede nogen foreslået her. Og sådan. Ja, så beskrivelsestekst og søgeord. Det er rigtig godt at udfylde det. Så skal vi finde ud af, hvad for en type spørgsmål er det. Og jeg vil lave et virus kort svar. Inden for virusfamilien er der i øjeblikket kun tre muligheder. Man kan lave en multiple choice, som både kan være, at der er præcis et rigtigt svar, eller at der er flere rigtige svar. Så der er virus kort svar, altså hvor man skal svare med have et eller andet svar, man indtaster, eller match. Men jeg vælger kort svar. Sådan her. Så går jeg ind her i viruskoden. Skriver lige det korrekte svar her. Og det korrekte svar, det var jo ja, her skriver jeg det korrekte svar igen, hvor jeg bruger de variable, som jeg har tænkt mig at indføre i koden lige om lidt. Og så er der input method hernede. Der synes jeg, det er en god idé at vælge virus editor i pop-up, fordi så kan man vælge at skrive i editoren, eller man kan vælge at skrive i et simpelt input-felt. Så det synes jeg er en god mulighed lige til det her i hvert fald. Så går jeg ned i validation, og i det her tilfælde, der vil jeg gerne have, at svaret skal være fuldstændig, som jeg har skrevet det her i det korrekte answer, eller det korrekte svar. Så der skal ikke regnes noget ud, for eksempel. Og så går jeg ind her. Sådan, så kan vi vist se. Og så er jeg inde der, hvor inde i virus simpelthen, hvor jeg så kan skrive min kode, som vi kendte det fra tidligere. Jeg skriver lige koden. Ja, så har jeg fået skrevet min kode, og vi kan lige hurtigt gå den igennem. Jeg har skrevet nogle kommentarer. Altid en god idé at skrive kommentarer i sin kode. Det kan man se, det der står med rødt her. Og det går man ind i den fane, der hedder Edit, og klikker her. Så definerer jeg en variabel bogstav 1, som skal vælges tilfældigt blandt de her tre bogstaver. Og et tal, der skal vælges tilfældigt mellem 2 og 10, et heltal mellem 2 og 10. Og det første grundtal, GT1, det skal så vælges tilfældigt enten det bogstav, der blev valgt her, eller det tal her. Så det første grundtal kan altså være kan være enten et tal eller et bogstav. Det andet grundtal vil jeg kun have, skal være et bogstav. Fordi hvis begge grundtallene er tal for eksempel, så kan man komme ud i noget lidt irriterende noget, hvis folk regner dem sammen. Så jeg har besluttet, at det sidste grundtal skal være et bogstav. Tilfældigt x, y eller z. Så har jeg lige lavet en kommentar her med, at nu skal jeg vælge en tilfældig eksponent. Og det vil jeg gerne have, at det skal kunne være et positivt tal eller et negativt tal. Men jeg vil ikke have, at det skal være 0 eller 1. Igen, det giver ikke så meget mening. Så med værdier fra mellem 2 og 10, heltalsværdier mellem 2 og 10, og de kan være enten positive eller negative. Så jeg vælger først fortegnet tilfældigt her. Helt konkret så vælger jeg det ved at sige, at jeg vælger tilfældigt mellem minus 1 og 1 i den her liste med den kantede parentes. Og så ganger jeg det med et tilfældigt heltal mellem 2 og 10. Og så vil jeg i min kode, der har jeg jo så refereret til variablerne GT1 og GT2 og N. Det har jeg bare lige skrevet for at huske mig selv på her.
Hernede under variabelblokken, den gule blok, der kan man jo afprøve sine ting. Allerførst, man kan lige se, at koden ikke indeholder fejl, eller i hvert fald ikke sådan meget åbenlyse fejl, ved at klikke på lighedstegnet herude. Der bliver ikke markeret noget herinde, så det er godt nok. Og så kan jeg skrive mine variabler, jeg gerne vil afprøve her. Og så kan jeg se, hvad for nogle værdier de så tilfældigt får tildelt. Så her har jeg altså A gange Z opløftet i potensen 5. B gange Z opløftet i potensen minus 6 osv. 3 gange Z opløftet i minus 8. Det ser fint ud. Og så er jeg for så vidt klar med den, så jeg trykker bare accept. Så lad os se, hvor langt er vi nået her. Nu har vi fået indsat viruskoden her. Og så er der et felt her, der hedder spørgsmål, og som jeg er en lille smule mystificeret af. Men man kunne jo lige skrive, at det var det rigtige svar, og så lige skrive det rigtige svar. Men det er jo for så vidt det samme, som der står heroppe, så der er et eller andet, som lige skal indstilles, tror jeg, i det her etcom-system. Men jeg skriver lige en gang til det rigtige svar. Okay, og så har jeg markeret, at det er det rigtige svar. Så kan jeg skrive noget feedback på det korrekte svar, men igen, lige i øjeblikket ser det ud som om, at den feedback ikke rigtig optræder nogen steder. Men nu skriver jeg noget alligevel. Flot. Så kan man jo, hvis der er nogle oplagte forkerte svarmuligheder, så kan man tilføje dem. Det kunne også være, at der var nogle flere rigtige svarmuligheder, så kunne man tilføje dem her. Men nu tror jeg, at jeg er færdig med at udfylde alt det her. Og så trykker jeg bare på gem. Sådan. Så dukker den op hernede i listen. Og nu kan jeg jo så afprøve den. Ja. Og hernede har jeg den her generelle feedback, jeg også skrev. Ja. Jeg går lige tilbage til oversigten her. Og lige viser, at når man klikker hen over informationsikonet her, så kan man se et bestemt beskrivelse, jeg har tastet ind før. Ja. Ja, så sådan kan man altså oprette et spørgsmål i etcom. Og en efterfølgende video vil jeg så vise, hvordan man kan lave en quiz. Så kan vi prøve at lave en quiz, hvor alle de her spørgsmål indgår.